Bornholms Kloakservice har serviceret bornholmere gennem flere generationer og er Bornholms største kloakservicevirksomhed med stor erfaring inden for skadeservice, spuling, tømning og tv-inspektion med direkte rapportering til forsikringsselskaberne, med deraf hurtig renovering af diverse afløbsinstallationer for private, virksomheder og det offentlige. Vi udfører endvidere tømning af septiktanke for Bornholms Forsyning i den kommunale tømningsordning, der omfatter 5.300 brugere. Tømningen foretages med en specialbygget slamsuger, der via flere tanke adskiller slam og vand. Hvis kloakken strækker, så ring til Gitte.